Hvad så, guys? Det er lørdag, 12. oktober 2019. Jeg er lige nu på vej ud for at hente Maddie og Elliot og Hardy og Jimmy. Og vi skal passe Maddie og Elliot. Jo. Let's go. Here we go. Wow. Oh shit. Elia, du skal altså blive her. Okay? For det er farligt at gå ud på vejen som sådan en lille. Hej, det er Jimmy, jeg har kørt hjem nu. Så nu går vi på legepladsen, ikke? Eller ned til åen, eller hvad det var. Ja. Vi går ned til åen. Vi er næsten nede ved åen, hvor de bare lov til at tørnes videre. Ja, de gør det. De lever dernede. De sidste par gange, vi har gået hernede, mig og Isak, der har der været tusser, som man har kunnet samle op. Eller ikke samle op, men man kunne kigge på den. Nu må vi se, om vi kan finde en tusse. Er der meget vand i, eller hvad? Åh, hold da kæft. Der var en hund ude, og den begyndte at stikke hovedet op. Ja. Okay. Det gider ikke hente os. Nej! Må! Åh, Elliot, stop, stop, for helvede, ungen. Nej, det må man ikke. For fuck's. Så nu har Elliot været ved at falde i vand nok gange til, at vi går videre nu. Den er for tung til at flyve. Den synker. Hvad med den her? Kaboom! Er du destruktiv? Hvad? Er du destruktiv? Nej. Ja. Kom lige tilbage. Nu ser vi Gurli Gris og spiser chips. Og Maddie har fået varm kakao. Og Isak, han er på TikTok. Ja. Min TikTok, den hedder Isak _ TV. Nu hedder jeg Tænder.
Vi skal til at spise. Okay, ikke noget syngeri, nu skal der spises. De ser film. Klokken er mange. Det er hårdt at have så mange børn. Det gør Isak. Ja. Så sidder vi lige og chiller. Slapper af, inden dagen slutter. Men jeg tror, det var det for i dag. Vi ses. På et eller andet tidspunkt. Hej.